som er større end dig selv, man kunne også sige større end os selv. Her er mit logo, det hedder Bindsløs Plads. Og nu kommer vi til det allervigtigste. Det her, det er Branding by Doing. Det her hus, det er 1400 kvadratmeter stort, cirka eller lidt større. Vi har en parkeringskælder under sig. Der er direkte opgang fra parkeringskælderen. Det er, at vi er sammen med Folkebiblioteket. Og der mødes 6-7 partnere, som arbejder inden for uddannelse, bibliotek og den kreative skole er der også. Vi skal mødes første gang, det passer ikke, men sådan for alvor, den 1. august, der står huset færdigt. Der skal vi udvikle et hav af læringsforløb sammen. Det er det, det handler om i partnerskab. Og vi deler som driftsudgifterne i det hus. Det vil sige, at vi har også det, man kunne kalde en kollektiv ledelse, og det bliver eddermame spændende. Sagen er, at det bord, vi sætter os, det er campusrådet. Det er rundt, det er ikke firkantet. Der er ingen bordender i det hus. Vi skal blive enige. Det i sig selv er eddermame et eksperiment. Men som sagt, det ligger lige midt i... Lige midt i byen. Der har været en geografi, der har gjort, at det var der, det ligger. Institutionerne ligger stort set rundt omkring der. Der var en masse parkeringspladser, vi var kommunen trætte, de bygger en parkeringskælder. Og så begyndte vi at snakke om, kunne vi ikke bruge det byrum til noget? Kunne vi ikke få... Vi havde jo alle sammen interesseret i læring, især også biblioteket. Det blev interessant for kommunen. De lyttede på os, så de kunne godt tænke sig, hvis vi lidt deres dag, så var om unikke udfoldelsesmuligheder og om levende byrum og liv i midtbyen. De blev så interesserede, de sagde, at det kan godt være, at de får nogle penge til at bygge hus for. Det er også godt være, at det er 30 millioner. Men prøv lige at overbevise os om, hvad der er i det hus. Det er jo ikke nok, at vi kan lide hinanden. Så tænkte vi, som I laver sgu en mission. I skal ikke læse den. Lad være med det. Den er sympatisk. Men den handler om fællesskab og udvikle noget sammen osv. Så præsenterede vi den. Vi har en mission. Så blev vi med, at vi har en mission. Det er der eddermame, hvor mange mennesker har. Prøv lige at komme videre. Hvad er det for noget i det? Jamen, vi var allerede begyndt at snakke om mursten og sådan noget. Hvordan vi vil have ruderne, og så vil vi have en scene. Og vi vil have alt muligt. Lad nu være, sagde de. Altså, det er jo ikke det, det handler om. Det handler om, hvad I vil lave sammen. Hvis I ikke forklarer, hvad I vil lave sammen, så vil I ikke bygge hus. Så var den gamle byplanchef, han i Svend. Han kunne godt lide Asger Jorden. Og så, det må I gerne læse. Det må I blive klog af. Asger Jorden sagde, at selv begyndte at være faste rammer, lad os begynde med det, der skal indrammes. Der er rammen elastisk følge udvikling i denne tilværelses manifestationer, så livet kan præge rammen i stedet for at ramme tvinger og forme livet. Han er en gammel anarkist, han var en gammel ballademager. Han var simpelthen, det er jo en bombe under hele det kommunale system og silotænker og bureaukrati og sådan noget. Det havde Svend, han havde bare gjort i mindste, han slet tænkt på. Det han egentlig mente, det var, tag jer nu sammen. Og så prøv at beskrive, hvad I vil lave. Sådan ser jorden ud, når man sådan får det powerpoint på det. Vi lavede tre strategiske udviklingsprojekter, hvor det ene var et fabland. Vi lavede et, der hed Ny Læring, og så lavede vi et, der hed Rethink Læring, som kastede over 1 million af sig fra Aarhus 2017. I de udviklingsprojekter arbejdede vi og øvede os i at arbejde sammen, og det var det, det handlede om. Der kunne vi så dokumentere, hvad det var, vi ville. Rethink Læring gik ud på at lave over 20 læringsforløb i fællesskaber på biblioteket, i skolerne, i klasserne. Og det, der gik op for os på det der tidspunkt, det var, at vi er ved at innovere på læring, vi er ved at opfinde ny læring. Det gik også op for at vi var ved at opfinde en ny organisation. Vi havde opfundet en dynamo, der gjorde, at det er en gammel markedsplads, skal jeg sige, og det billede passer fint. Vi kom med vores ledelseserfaring og øvrige erfaring til møderne, og vi blev klogere og tog hjem med nye værdier og nye måder at gøre ting på ved at være sammen. Det vil sige, det er også organisationsudvikling, der handler om. Det her, det er en model for, hvordan man kommer ud af siloerne. I hvert fald i Silkeborg Kommune. Så der er to ting, vi involverer, både læring og organisationstænkning. Det her er bare et billede af demokrati. hvordan går det så? Det går sådan, at skolerne bevilger og biblioteket flere arbejdstimer, når skolerne bevilger det, så går det sgu godt. Den der Harpi-model, det handler om, at vi har sagt, når nu det bliver virkelighed, så hælder vi sammen og spejser om 200.000 til nogle Harpi-beats forår og efterår. Sådan at vi stadig holder det kollektive gang. Sådan ser vores identitetsfølelse ud på Silkeborg Bibliotek.
Her har vi det grundlæggende biblioteksarbejde, der ikke er interesseret sig for, kun når det ikke er der. Heroppe der indgår vi i den store dagsorden. Heroppe indgår vi i kommunens dagsorden. Det er kommunens dagsorden. Vi stræber for at blive en del af det. Det er det, man skal sig for biblioteket. Det er der, man får gennemslagskraft. Det her, det springer vi over, bortset fra det forsiden på en lille rapport, vi lavede om, hvad synes de unge biblioteket skal være, når det bliver sammen sådan en hus. Hvordan synes I, biblioteket skal være? Vi har lavet en rapport om det, de synes, det er en mange ting. Og vi ændrer næsten hele biblioteket, fordi der har fået det skidt på kommunerne ind til campusen. Og det har de unge været med til. Nu har jeg 2 minutter tilbage, og det handler om, om byrummet. Fordi lige pludselig viste sig, at der var et rum udenom den her campus, og kommunen gav 30 millioner, skal jeg lige sige. Og huset kommer til at stå, de synes, det var en god idé. Kommunen synes også, det var en god idé, at du var med til at udvikle byrummet. 5 millioner. Altså, det er på den måde en meget god kommune. Det var ikke nok. Det er aldrig nok. Tanken er bare, at hvis vi skulle være med til at udvikle byrummet, så skulle vi forstå byens behov. Det er en dynamo, vi har lavet for at smække folk op i handelsgaderne, for at smække folk ind i centrum. Det er det, det går ud på helt overordnet, at skabe et liv i midtbyen. Det handler også om at blive en fantastisk uddannelsesby. Så vi skal have en ramme. Det troede vi var lige så originalt, som det vi kaldte campus. Det er gået op for mig, at den der provinsby med respekt for sig selv får en ram, altså, det kunne man ikke vide. Det kunne man nok til at hedde noget andet. Men det er en ramme, bestående af en legeplads, en moderne legeplads, lige fra en bibliotek. Kunst, måske er det ikke behind, og opholdsmuligheder for alle aldersgrupper. Det er byrum for alle, men det er institutionerne, der trækker indholdet ud. Og har I set, hvor fedt det bliver? Nej, der har vi legeplads. Der har grønt. Folk, der har grønt i byrummet. Sådan ser det ud lige nu. Jeg kan sige det bare for at bevise, at det bliver til noget. Det er bare ikke helt færdigt. Sådan ser det ud i indvendigt. Deroppe er studierum. Og hvor er studierum? Hernede er det set. Og ved I hvad? Stolene kommer ned, og bordene kommer ned fra loftet. Fordi det er et fleksibelt rum i sceneskift. Det er altså ikke set før. Hvis man skal være fleksibel, der er 3 scenarier. Der er en trykke scenarie 2, så kommer der lige præcis de bruger ind og så videre.